Hej David! Hej! Nøs du lige? Ja! Nå, goddag! David! Ej, det er altså ikke mig, der har skrevet det! Har du skrevet det skilt der? Jamen, det er altså ikke mig, der har skrevet det! Jo, det er så meget dig, David, ved jeg har ikke skrevet... David, kom du lige til at smide et skilt? David! Spil sammen med dine venner og mig og Mikkel inde i Minecraft ved at joine vores Minecraft-server Minecraft. Den kan du joine med IP minecraft.dk, og den står også nede i beskrivelsen. Vi ses derinde! Woohoo! Kom, ved du hvad, David? Nå, der har slet ikke været noget. Det er værst for dig selv, det der. Okay. Nå, hold da helt kartoffel, var. Ja, det må man... Hvad skal vi lave i dag, David? Det er derfor, man kalder mig hot, fordi... Eller... Nå, ja. David. Vi skal lave byggekonkurrence. Ikke? Ja. Hov, du skal læse, hvad jeg skriver. Stop, David, hvad la... Ved du hvad, det her det er værst for dig selv, kammerat. Hvad? Emil er dum og grim og lugter dårligt. Ved du hvad, var? Du kan selv få... Jeg laver en parfume decideret til dig med min lugt. Ah. Ja. Så. Nå, men vi skal simpelthen lave det i dag, at... Og det er faktisk en vild challenge. Hvem kan bygge det flotteste vandland i Minecraft? Et vandland? Er du med på den? Okay, jeg har et hernede, det er udendørs godt nok, men jeg har allerede bygget det. Værsgo. David, hvor er vandrutsjebanerne? Det fantaserer man sig til. Spændende, David. Men du har jo et sted, du skal være. Det er faktisk lige her. Ja, jeg skal være her. Jeg går bare lige hen til Warp, Emil, vandland. Sådan der. Så, og så er du over ved dit vandland. Har du også allerede bygget dit? Nej. Men jeg tænker, Nå, men, at vi Emil, gør... jeg har en idé. Ja? Hvis nu alle, der kigger med lige nu, de lige hurtigt pauser videoen, og så skynder sig ned og smider et like, så lige snart de unpauser videoen, så har du bygget dit vandland. Wow, David, det er godt. David, nu kommer jeg altså lige hen til dig igen. Ved du hvorfor? Ja. Hvorfor? Fordi hvis folk liker den her video, ikke også? Ja, hvor er du? Der. Hej. Så skal du have mit ansigt på din ryg i næste video. Okay, jamen det kan vi godt se, men i min video, der sagde vi jo også, at du skal have tre øjne, hvis folk liker min video, så. Ja, det er rigtigt nok. Men altså, jeg tænker lidt, David, at vi skal begynde, og jeg tænker, vi gør det lidt Det handler ikke om at smide bloks, det handler om at bygge med dem. Hvad for nogle bloks? Hvad? Hvad siger du? David! Hvad? Men vi snakkes igen om 10 minutter, og så bygger vi. Så, ja, det gør vi. Det er vi ses! Vi ses om 10 minutter, hej! Ja, hej! Okidoki, nu står vi simpelthen for os selv, og vi skal begynde at bygge et vandland. Jeg skriver lige til David, brug masser af farver. Woohoo! Sådan der, fordi det er nemlig, hvad vi skal. Vi skal bruge masser af farver. Han skriver bare, ja! Yeah! Okay, vi skal bruge den og den. Tænker jeg lidt. Vi skal bruge de her farver her. Og så skal vi jo selvfølgelig også bruge en masse vand og en båd. Så nu søger jeg lige båd her. Og jeg tænker lidt, vi skal bruge den her båd. Nej, vi bruger den der båd. Sådan der. Så nu er vi sådan set der, hvor at vi skal have bygget vores vandland. Og jeg tænker lidt, at vi skal have lavet et sort bassin. Og det tænker jeg lidt skal være i den her farve her, faktisk. Så hvis det er, at vi lige bygger et stort bassin, hvor at der kommer en masse vand til at være i. Ej, jeg glæder mig så meget til at se Davids vandland. Altså, hvordan han kommer til at bygge det. Altså, det bliver helt specielt at se. Så husk endelig at følge med i videoen, hvis det er, at I vil se, hvordan David han bygger sit vandland. Altså, det bliver spændende, om hvem kan bygge det flotteste vandland i Minecraft. Altså, hvem kan det? Hva? Hvem kan det? Og så husk endelig at like videoen, hvis det er, at David skal have mit ansigt på sin ryg, eller på sin, på sin bluse i næste video. Okay, sådan der. Hvad laver jeg? Sådan der, så kører vi den. Vi kører den her henad. Og den fortsætter her henad. Ej, hvor er det her spændende. Sådan der. Og vi skal jo snakke med David igen om 10 minutter, for at høre, hvor langt han er nået. Så
eller om 8, om 7 minutter, ja, jeg ved det ikke, deromkring. Okay, sådan der, så kan vi allerede, jeg gør lige time set 0, så kan vi faktisk allerede begynde at sætte noget vand. Så det tænker jeg, at vi kan, der står en ko der ved laver, du ko, sådan her, okay. Så sætter vi det rundt i kanten, nej, åh oh, nej, sådan her. Vi sætter det rundt i kanten her. Så, nej, åh oh, gud. Jeg kan godt mærke, at det kommer til at ske lidt ofte, det der. Sådan der. Okay, og husk endelig, at hvad jeg sagde i starten af videoen, så kan I jo sådan set joine Minecraft-serveren. Det er altså en Minecraft-server, som mig og Mikkel har. Ej, sådan der. Oh my god, prøv at se. Ej, og der er allerede en ko, der bruger den. Nå, det er altså en Minecraft-server, mig og Mikkel har. Som er en slags Minecraft-verden, hvor dig, der ser med derude, du kan altså komme ind på serveren og spille sammen med dine venner, og så kan du altså også møde mig og Mikkel inde i Minecraft og spille med os. Så det vil jeg bare lige sige, I kan jo join med IP'en af minecraft.dk, der står her, og IP'en står også nede i beskrivelsen. Men det vil da være mega sjovt at møde jer derinde. Okay, nu bygger vi allerede første rutsjebane her, tænker jeg. Tænker lidt, den skal være sådan her. Sådan der-agtigt. Og så den her vej også. Ej, hvor bliver den spændende, den her rutsjebane. Og så bygger... det var et nys. Det skal jeg ikke tage af. sådan der. Okay, så gør vi sådan her måske. Sådan der. Wow, okay. Det her, det bliver spændende. Og hvor bred den er, 1, 2, 3, 4. Så skal den også være 1, 2, 3, 4. Det er den også super. Så bygger vi den her op til. Og så bygger vi den her til. Sådan der. Og ikke mindst dertil. Er det ikke sådan cirka sådan? Nej, hvad laver jeg? Jo, det skal være... Okay, så dem her, de skal faktisk lige være herop til. Sådan cirka. Ej, hvor er det spændende, det her. Og den her rutsjebane bygger vi ud af gul, tænker jeg lidt. Sådan der. Nej. Den er alt for... gud. Sådan der måske. Så skal den være sådan her jo. Ej, hvad laver jeg? Sådan der. Okay, jeg var lige lidt forvirret der. Sådan der. Ej, jeg glæder mig så meget til at afprøve de her vandrutsjebaner. Prøv lige at tænke en gang, at... sådan der. Sådan der. Så bliver vandrutsjebanen sat ned i vandet der. Og vi kommer jo til at skulle afprøve dem bagefter. Så det bliver jo, altså, virkelig spændende at se, om de faktisk virker med, med både og sådan noget. Den skal jo... Sådan der så. Okay, så da, altså. Så gør vi sådan her. Okay, jeg kan godt se, at det her det kommer til måske til at tage lidt tid. Så det kan godt være, at jeg lige kommer til at klippe lidt i de her clips her. Men det er jo også bare... Det er jo også bare luksus for jer. Så sker der en masse ting imellem det. Sådan der, så har vi altså fået bygget en del her. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man gør sådan, så den drejer ordentligt. Men jeg tænker måske, det er sådan der. Agtigt, jeg ved det faktisk ikke. Og så tænker jeg, at vi skal lige have gjort sådan her. Sådan her, prøv lige at tjekke det her ud, altså. Jeg glæder mig så meget til, at den her, den skal køre. Det gør jeg. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget. Okay, sådan der. Så kører vi den herhen, derhen, her. Og så falder den nu i vandet her. Okay, prøv lige at tjekke det her ud. Nu skal vi altså... vi skal lige have... Ja, vi skal lige have lavet en platform her, tænker jeg lidt. Så vi gør lige sådan her. Det er altså her, hvor man skal kravle op i den her sådan tingest. Så vi går også lige herhen og placerer den her. Sådan der. Yes, okay. Og den her platform, vi gør lige sådan her. Den her platform skal altså bare være ud af træ, tænker jeg. Sådan der. Og så, ja, så skal der være stiger op selvfølgelig. Sådan der. Så vi kører den sådan her op, og så tager vi lige nogle stiger herinde. Faktisk så er der faktisk gået 10 minutter nu.
Så jeg tænker lige, at jeg vil ringe David op lige sådan der. Når jeg lige hurtigt har placeret det her. Sådan der. Og den her. Sådan der. Og så kører vi lige sådan der. Og sådan der. Og med en kiste her og der. Med både i... vi har det sådan set her. Sådan her og her. Så ringer vi David op. Oh my god, jeg glæder mig. David? Hallo? Ja. Hej, David. Hej, David. Hvor langt er du nået? Er der gået... Hvor lang tid er der gået? Der er gået de der lidt... måske 11 minutter eller sådan noget. 11 minutter? Okay. Jeg har lidt travlt, føler jeg. Okay. Jamen, det føler jeg faktisk også lidt, jeg har. Men altså, det er ikke nogen hemmelighed. Nej, okay. Jeg skal lige hurtigt se, om det virker nu. Oh my god! Hvad virker? Så tror jeg, jeg ved, hvad jeg skal gøre. Jamen, hvad er det, der skal virke? Hallo? Oh my god! Nå, det er bare en vandrutsjebane, jeg har bygget. Okay, Jeg skal lige hurtigt teste, om den faktisk virker. Så! Oh my god! Ja. Den virker, David! Uden at jeg rører ved den. Hva? Men du har lavet en vandrutsjebane, der virker, uden du rører ved den. Hvad mener du med det? Det får du at se, David. Okay, det var en det der. Så skal vi have tilføjet lidt mere. Nå, David, vi snakkes ved igen om de der synes, små det 20 minutter. Yes. Så altså, er du noget langt, eller hvad sker der? Nej, jeg tror, jeg... Jo, jeg er sindssygt langt. Ja. Nå, jamen spændende sager. Ja. Spændende. Nå, jamen, så smutter jeg igen, David. Ja, det er jo... Ha' det godt, ikke? Hej. Hej. Ved I, hvad jeg tænker, vi skal lave nu? Nu skal vi lave en rutsjebane, altså en vandrutsjebane, hvor at... Altså, den er lukket, og den skal være med glas, så man kan se personen tage vandrutsjebanen. Jeg glæder mig mega meget til den her. Okay, vi bygger lige hurtigt sådan en her igen. Den skal altså komme helt heroppe fra... Vent lige 2,5 kartoffelpose. Der er en village! Oh my god, jeg skal så meget sætte ild til den. Yes! Jeg elsker ild. Så, mine damer og herrer. Og så... Ej, ved I hvad der er længe siden? Det her er TNT. Hej. Sikke en sej hat du har, kammerat. Må jeg... Ej, prøv lige at se den her hat. Ved du hvad? Sådan der. Så er der bare lige TNT, det skal du slet ikke tage af. En iron golem! Oh my god! Nå, sådan der. Så sætter jeg lige ild der, og lige sætter jeg ild der, og lige der, og lige der. Oh my god! Nej. Flip! Ej, nu begynder det at regne. Weather clear, sådan der. Nå, nu skal vi lige hurtigt, vi skal skynde os jo. Vi skal simpelthen have bygget en lukket vandrutsjebane ud af glas, hvor man altså kan se Judex, altså David, tage den her rutsjebane udefra. Så vi bygger lige hurtigt sådan en her. Der skal vi altså bygge for at kunne komme op i den her vandrutsjebane. Den skal være lidt høj, fordi at, det skal den bare så. Og husk endelig at like videoen, hvis det er... at David skal have mit ansigt på sin trøje i næste video. Og så husk endelig at skrive ned i kommentarfeltet, hvem af mig og Judex I synes har bygget det bedste. Det kan I jo se til sidst. Så skriv det ned i kommentarfeltet, eller så kan det faktisk være. Det kan være, at jeg skriver en kommentar øverst oppe i kommentarfeltet, hvor jeg skriver to kommentarer med Davids byggeri og mit byggeri, og så kan I like den, I synes, der har bygget bedst. Det, I kan bare se ned i kommentarfeltet, ellers så kan I skrive, hvem der er. Okay, ja. Så vi skal altså have bygget, sådan så man kan komme herop. Sådan der. Oh my god, jeg glæder mig så meget til den her. Den her rutsjebane, den bliver altså speciel. Det gør den. Og jeg tror også, det er den her, der kommer til at tage lidt tid at bygge. Så det kan også godt være, at jeg lige klipper lidt i det. Men jeg glæder mig så meget til at se Davids vandrutsjebane. Det gør jeg virkelig. Det vil jeg gerne erkende. Sådan der. Okay. Så gør vi lige sådan der, sådan der, sådan der, og sådan der. Dum. Og så gør vi lige...
Sådan der måske. Yes, og hvilket glas skal vi så bygge det ud af? Det er jo det næste. Jeg tænker faktisk, vi skal prøve at bygge det ud af orange. Hvad siger I til det, hvis det er orange? Nej, jeg ved det, vi skal bygge det ud af grøn. Grøn, det er min yndlingsfarve. Hvad snakker vi om, altså? Åh, oh, Gud. Okay, så vi bygger den sådan der. Ah, det her, det er allerede spændende. Prøv lige at tjekke det her ud. Kan man så... Okay, jeg skal lige hurtigt teste det her. Om man altså... om man kan... Jeg skal lige hurtigt se. Sådan der måske. Jeg skal nemlig lige se, om... Sådan der. Om man altså kan... nej! Sådan der! Om man kan sætte en båd herinde. Og så stadig tage vandrutsjebanen. Sådan der. Jeg kan ikke engang sætte en båd her. Sådan der. Okay, det er svært. Så jeg tror, jeg skal bygge den lidt højere. Måske skal jeg bygge den sådan der. Sådan der, ja. Wow. Okay. Det bliver spændende, det her. Okay, så placerer jeg dem der igen sådan der. Det, ja, okay, sådan der. Ej, jeg ved, hvad vi gør. Vi bygger den med frit fald. Oh my god! Vi bygger den med frit fald til andet. Okay, rolig Emil, rolig Emil. Du har det. Vi gør sådan der. Sådan der. Hvor bygger jeg den? Jeg bygger den faktisk lidt skævt. Det var måske ikke så godt. Nå, men det gør da bare, at... at den kan være lidt længere. Prøv at tjekke det her ud. Oh my god. Måske skulle jeg faktisk bare fortsætte sådan her. Sådan der, ja. Sådan der, og så er der frit fald hernede i. Super! Ej, hvor er det fedt det her. Okay, og så gør vi altså også lige sådan her. Er det her, hvor den skal... Okay, det var så ikke der. Fair nok. Bygger den her så. Sådan her. Og her også, så er der bare træ nede i... det er også fint nok, altså det skal da ikke være det. Sådan der. Ej, jeg glæder mig så meget til at skulle prøve den her lukket vandrutsjebane. Prøv lige overvej lige, at den her, den er altså lukket. Og så skal jeg egentlig bare lige bygge den lige lidt bredere. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi også lige bygge den bredere her, for at vi altså kan bygge en glaskant på. Ej, jeg glæder mig. Sådan der. Så er vi i gang med at bygge en glaskant. Oh my god. Og så lige om lidt, der kommer taget. Taget! Prøv lige at tænke. Jamen altså. Ej, jeg glæder mig så meget til at se, hvor meget David har bygget. Fordi nu... Nu er der jo ikke så lang tid til, at vi skal se hans byggeri. Så følg endelig med, fordi det her, det bliver kun spændende. Mine damer og herrer, piger, drenge, hunde og katte og grise og bænkebidder og ikke mindst. Okay, så hvis man træder herinde nu, så ser det altså sådan her ud. Yes. Okay, det er perfekt. Det er super. Er det så meningen, at... Er det... Okay, ja, vi gør bare sådan her bagefter. Ja, det gør vi bagefter. Så har vi fået bygget lidt mere, og... hvad er det? Den skulle være sådan der. Okay, sådan der så. Prøv lige at tjekke det her ud. Nu har vi det ikke gjort sådan, så det ligner en glaskuppel, det her. Og så vi bygger lige hurtigt det her lidt længere op her. Så det faktisk ligner et... en bygning, man er inde i. Eller sådan. Sådan da. Ikke? Så gør vi lige sådan der. For at holde i farvekode. Eller ikke kode, men... Okay, ja. I ved, hvad jeg mener. Håber jeg lidt. Sådan der. Prøv lige at tjekke det derude. Oh my god. En rutsjebane. Okay. Så det, som der sker, det er, at man kommer herop. Så tænker jeg faktisk, at vi skal have bygget lidt gulv der. Så bygger vi en kiste her igen.
Og vi skal jo også lige teste den her, ikke også? Sådan der. Og her i, der sætter vi også lige to både. Sådan der, så kan både David og mig prøve. Okay. Er vi klar? Sådan der. Haha! Prøv lige at tjekke det her ud. Så kommer vandet her. Prøv lige at se. Wow! Okay, skal vi lige prøve at teste den? Åh, vand kunne ikke gå ind der. Sådan der. Okay. Sådan der. Så sejler vi. Woohoo! Vi kan også lige få lidt fart på. Sådan der. Boom. Okay, det var faktisk ret fedt. Jeg glæder mig til at prøve Davids. Okay, så vi har det der nu. Så tænker jeg lidt, at vi skal have nogle vipper rundt omkring. Vi skal have en 1 meter vippe, en 5 meter vippe og en 10 meters vippe. Og så den legendariske 50 meter vippe, måske. Det ser vi lige. Sådan her måske. Så er der en vippe her. Og en vippe her. Og en vippe her. Jo. Og så ikke mindst. Okay, måske skulle vi faktisk placere den her. Nej, den står fint. Okay, vi bygger en 5 meter vippe og en 10 meter. Nej, bare sådan der. Ja, det er meget fint. Okay, så bygger vi det med. Med det her træ her. Sådan der. Måske kan den faktisk lige være lidt tættere på. Sådan der. Ja. Okay. Og vi skal også lige have nogle stiger på, selvfølgelig. Selvfølgelig skal vi det. 1, 2, 3. Sådan der. Det her, det er så en anden vippe, kan man sige. Og hvad laver jeg egentlig? Det skal da bare være sådan her. Eller skal den være sådan der? Ja, det ligner en rigtig vippe så. Okay. Og sådan der. Og så den sidste her. Den skal altså være så høj her, tænker jeg lidt. Sådan der. Prøv at tjekke de her vipper ud. Ej, hvor er det fedt. Wow, okay. Skal vi så lave... Hvad skal vi egentlig lave ellers? Jeg har en idé. Jeg har en idé. Vi skal selvfølgelig plante en palme. Er der... Okay, der er ikke palmer i... hvor er jeg dum. Jeg ved, hvad vi gør. Vi placerer noget grønt. Ind i noget orange. Ind i midten, sådan en ring her. Bare for, at det ser lidt sejt ud. Sådan der. Måske. Og så inde i den her ring, der kommer vi altså til at lave en lille ø herinde på midten. Med lidt forskelligt på. Det er jo en vandpark, kan man sige. Eller et vandland. Sådan der. Okay. Så laver vi lige lidt grønt her. Sådan der. Så skal vi lige bruge noget bone meal. Er der det et sted? Bone meal. Der var det. Sådan der. Og inde i midten, der bygger vi altså... Der placerer vi sådan et træ her. Og den måde, man laver et... Jeg har faktisk vist det før. Men den måde, man bygger et... Og... Ja. David er dum. Ej. Jeg vinder bare. Sådan der. Okay. Så den måde, man altså bygger sådan et højt træ på, det er sådan her. Prøv at tjekke. Boom. Så lige det der. Han skriver, det er noget, jeg tror. Altså, hvad den sker der lige for ham lige nu, hva? Okay. Så tager vi den her. Og så placerer vi den her. Det er faktisk et lille smart trick. Sådan der. Og så skal vi altså også have nogle forskellige blomster her. Nogle farvestruende blomster. Så vi vil tage 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Prøv lige at tjekke det derude. Wow. Sikke et vandland. Ej, det her det er jeg rigtig glad for, det her resultat. Jeg tænker faktisk, at vi skal prøve at ringe David op igen. Så det gør jeg lige. David? Hvad? Ja. Hej David, er du klar til at vise dit vandland? Er der seriøst gået en halv time? Eller skal du lige have lidt længere? Altså, jeg kan nok godt, men jeg er ikke så stolt af det igen. Okay, jamen,
Men, er du? Ja, jeg er klar. Okay. Er du? Ja, jeg er sådan okay klar, faktisk. Okay, bare lige giv mig et minut. Okay, David. Så er jeg sådan helt klar. 2, 3, 4. Ej, jeg gasser. Okay, jeg er faktisk ret stolt af mit. Det vil jeg sige. Ja, det er jeg faktisk. Okay. Men jeg har heller aldrig prøvet at bygge et vandland før, faktisk. Ej, det har jeg da godt nok heller ikke. Det er ikke ligefrem nemt, synes jeg. Ej, det er det faktisk ikke. Okay, ja, jeg tror, at jeg er færdig. Nej. Hvad så, David? Okay. Jeg skal bare lige finde en meget hurtig løsning til det her, fordi, altså du ved, med vandland, så følger der sådan vandproblemer med, du ved, nogle gange, ikke? Nej. Ja, og vi kan jo helst ikke have, at det vælter ud over det hele med vand. Ej, det er rigtigt. Ja. Okay, jeg er klar nu. Okay, jamen, du råber bare til Emil Vandland. Ja, okay, warp Emil Vandland. Sådan, okay. What? Yahoo! Okay, Emil, du har vundet, tror jeg. Tror du det? Ja, det hold da op, man. What, det er cool. Tak, David. Wow, du har lavet 2 vandrutsjebaner. Damn. Kan man bruge dem? Ja. Hov, jeg kommer til at flyve. Ej, var du god. Wow. Skal vi afprøve det? Ja, altså jeg har lige rutsjet. Jamen, der er både herinde. No. Okay, jeg er klar. Woohoo! Oh my god! Hvorfor er du skoet til at bygge vandland? Ja, wow! Det ved jeg ikke, David. Og så kan man sejle rundt her. Ja! Ej, kan du ikke lige sejle op i den her igen? Nå, ja. Kan man det? Det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Og man kan sejle op af, det kunne faktisk egentlig godt være. Ej, jeg glæder mig så meget til at se dit vandland. Og det kan okay, det kan man ikke. Jeg drukner bare. Emil, jeg tror altså, du har vundet. Prøv at se, det er David. Den også. Hvad? Denne tør David ikke. Emil. Hov, du bygger. Nej, det betyder, at jeg vandt. Nej! Nå, okay. Nå, Nå, jeg turde den godt alligevel så. Okay, skal du prøve den her, David? Ja, det vil jeg også gerne. En indendørs rutsjebane. Et fedt vandland. Tak, David. Wow. Hvordan kommer man ind? Ja, hernede. Åh, oh, okay. Åh. Oh. Okay. Hov, jeg skal lige se det udefra. Hæ? Ja, jeg... Sådan jeg gør det bare. Okay, jeg bevæger mig faktisk ikke engang lige nu. Jeg trykker ikke på noget lige nu. Woohoo, frit fald. Whee! Au. Åh, oh, ej, det var en fejl, det der. Ej, okay, det er faktisk mega, mega fedt. Wow. Tak. Nå, okay, jamen, det er altså ikke så fedt. Skal vi se dit? Ja, lad os gøre det. Bare warp Judix vandland. Så kan du se det. Det er sådan, jeg har bygget sådan lidt underligt. Ej, det er da nice, det her. Altså, jeg nåede kun lige at bygge en vandrutsjebane, ikke? Og så har jeg lavet sådan lidt men op på nogle stolper. Ej, og så har jeg lavet liggestol. What? Ja. Ej, jeg kan godt lide den her detalje med rød og grøn. Hvor? Den her. Nå, ja, derop. Ja, og jeg skal og så meget prøve nu. Du kan, jeg har faktisk ikke gentestet den. Så. Hop. Ah, David! Nå, båden er bare så pynt, det er meningen, du skal tage den sådan her. Ja, okay, det havde jeg ikke lige, jeg havde ikke lige gentestet den. Ej, den er sej, David. Ja, det er sådan min, og så har jeg lavet sådan en pool hernede, men jeg har ikke noget særlig meget, føler jeg. Jeg har virkelig kæmpet meget med den her vandrutsjebane. I starten så ville jeg have den sådan, at der var tag over den, så det var sådan en sådan rør. Men det var totalt svært med både. Og så, ja. Så det var det, hvad det blev til. Ja, men husk endelig jer, der ser med derude, at det er jer, der bestemmer, hvem der vinder. Og skriv det i kommentarfeltet, og ellers så, jeg ved også, David, du har også gjort sådan noget med afstemningen i kommentarfeltet, ikke? Ja, lige præcis. Ja, så der kan man gå ned og afstemme, eller og stemme. Ja, det kan man. Og på mig, David, så må man pære 5 kroner. Hvad? David? Hvad?
Okay, stem på mig, så giver jeg 64 mokkager. Okay, Emil, du har vundet i forvejen. Du behøver ikke svært i mit ansigt. Du stemmer folk jo. Folk vil bare have smøk her, altså. Øj. Ja. Nå, øj, altså. David, du har jo også lavet en video. Den er ude på din kanal, og der er også link nede i beskrivelsen. Det er, hvor vi bygger Pokémons. Pokémons. Ja. Ja. Det. Nu så ligger jeg mig i min liggestol. Prøv at se. Prøv at se den detalje med fødderne hernede. Ej, what? Mm. Det er da ret cool. Nå, så kan vi ligge her og afslutte videoen. Tak fordi I gad at se med. Og husk at like videoen, fordi så skal David have mit ansigt på i næste video. Ja, og subscribe både til Emil og måske til mig, hvis I har lyst. Og, det må I meget gerne. Og til Emil, der er altså subscribe-knap lige nede i, nedenunder. Så, okay, jeg har en gave til dig. Emil. Hvis man subscriber til Emil, så runder han måske 1 million subscribers i dag. Oh. Ja. Ej, det var smart. Altså, og det, altså, og det samme med dig. Men jeg sagde jo også bare måske, ikke? Ja, det, og det samme med dig jo. Ja, det kan jo godt være. Se, men David, jeg har en gave til dig. Åh, tak. Det må du altså ikke gøre. Nej, selvfølgelig ikke, David, det. Nå, vi ses. Hej. Hej.